Lige præcis, Big Mac. Det tager jo en evighed. Jeg ved godt, det er forkert at snyde, når det handler om kærlighedsgaver. Men det her er en nødsituation, ikke? Jeps. Splid! Kan vi få lidt hjælp? Splid! Ja. God idé. Kaptajn Skvat, er du parat til at træde ind i trolde- og fangehullers verden? Oh, hej, kære eventyr. Skal vi storme fæstningsvolden på Blækmandens slot og generobre Kallekos fantastiske usynlighedsring? I har da hedkaldt mig til en spændingsfyldt drengeaften med trolde- og fangehuller, har I ikke? På en måde, men... Tror du, du kan trylle den her tærte færdig først? Jeg tror, du har taget fejl af en kaosets herre og en andenrangs klovne tryllekunstner, man kan lege. Vent! Tærten skal sendes i dag, ellers når den ikke frem til Sugar Bell til kæreste krikkedag. Helt ærligt, kan I ikke se, at den begivenhed er noget kommercialiseret vores, som lejlighedskortindustrien har trukket ned over hovederne på jer? Okay, men I skylder mig en tjeneste. Hold godt øje med tærten, venner. For nu er det tid til trylleri. My little pony, my little pony. My little pony. Jeg vidste ikke, hvad venskab og kunne blive. My little pony. Ikke før I delte jeres magi. Eventyrene eller leg. Et hjert så smukt, som viser vej. Alle er søde. Det er flot, og med magi, der gør det godt. My Little Pony. Venskab er ren magi. Det går op og ned i kærlighed. Den dufter spiselig. Ja, nu er det jo Sugar Bell, der har forstand på tærter. Men det gør bare den her endnu mere særlig. Det viser, at du er interesseret i det, hun går op i. Jeps. Åh, så har han planlagt et romantisk kærestekrikkedagsmiddag. Det var min idé at bage invitationen ind i kagen. Glædelig kærestekrikkedag, Sugar Bell. Mød mig i min lade ved solnedgang til en overraskelse. Ret smart, ikke? Jep. Nå, Sugar Bell. Se. Tja, I to er virkelig hoppet på alt det der romantiksluder. I sluger det hele råt. Er en tidligere venneløs tyran at være, er du temmelig kynisk? Jeg er realist, og kærlighed, ligesom andre nuttede ting, findes ikke. Åh, lad være. Du spiller hård, men inderst inde har du et hjerte af guld. Du drikker ikke te med fløttersjer en gang om ugen, fordi du godt kan lide te. Jeg kan skam vældig godt lide te. Alle te. Alle slags. Camille, grey, grøn, hvid, gul, matte, citron, ingefær, chai, grøn mynte, pebermynte, hibiskus, kanel og græskarsmag. Hør her. Mens Big Mac sender sin meget romantiske gave, kan jeg vise dig alt det fantastiske ved kærestekrikkedag i Ponyville. Jeg vil vædde med, at du tror på kærligheden. Godt. Så lad os da indgå et væddemål. Taberen ordner min græsplæne i al evighed. Har du en havetraktor, eller? En pincet! Hvornår bliver det mon vores tur? Hæ? Hvem er den fra? Det kan jeg ikke læse. Det er helt tværet ud, men den er vist adresseret til... Belle?
Sweetie Belle! Der er i hvert fald en, der har gjort så farligt umage. For min skyld, på kærestekrikkedag. Du tror vel ikke? Kan det mon være? Vent nu lige et øjeblik. En mystisk pakke, ulæselig adresse og ingen afsender nogen steder. Jeg ved, hvad det her er. Du er nemlig med andre! Ja! Hvor er det fedt! Endnu en kærestekrikkedag. Der er kærlighed i luftens blid. Se lige alle de lykkelige par. Hvordan kan de være lykkelige, hvis de ikke spiller troldmænd og fangehuller? Som en stor dragdigter engang skrev til sin elskede. Jeg elsker dig som troubaduren sin melodi. Jeg elsker dig, min søde, smukke rarit. Hør du overhovedet efter? Selvfølgelig. Kærlighed er et eller andet, og splid er for skøn. Hvad ved jeg? Kan vi spille det spil nu? Klart. Hvis du indrømmer, du tror på kærlighed og sugarbell. Big Macs kæreste. Hvorfor er hun allerede kommet til byen nu? Tja, Sugarbell. Jeg er sikker på, at Big Mac vil blive virkelig overrasket. Planlægger hun sin egen romantiske overraskelse til Big Mac? Hvad nu, hvis hun tager ud til Big Mac, før han er færdig med sin overraskelse? Vi må advare ham. Big Mac. Jeg mener Big Mac. Vi har lige set Sugarbell hen i sukkerstagshjørnet, men jeg tror, hun er på vej herhen nu. Du må holde hende væk herfra, indtil laden er klar. Jeps. Kan jeg vide, hvad hun har fundet på? Det kan vi da hurtigt finde ud af. Gider du at advare mig næste gang, du gør det? Hun har ikke set ham endnu. Se nu efter splid. Det her, det er ægte kærlighed. Spike, ægte kærlighed er at skjule sig i buske. Ja, gør du bare grin. Men se engang Big Mac, og sig så, at du ikke tror på kærlighed. Jeg håber, han kan klare sig uden mig. Hej så. Vi er udstillet, ikke? Jeg mener, han har jo været alene før, så det skal nok gå, ikke? Hvordan skal jeg sige det til Big Mac i aften? Du behøver ikke at komme og besøge mig i min landsby længere. Vi må tale sammen. Bare vær ærlig over for ham. Du har ret. Okay, det er slut nu. Du havde ret. Det var en overraskelse. Okay, det lyder slemt. Men måske ikke så slemt alligevel. Måske sagde hun, det er slut nu om dagen. Det kan man godt sige, ikke? Som, hey, kan du huske det, der skete i går? Det er slut nu, for nu er det i dag. Ej, måske ikke. Jeg har det! Måske har Sugarbellen småtosset fætter, der aldrig har været alene før, og hun skal have ham til at passe sin butik, mens hun er i lære hos Fru Cake. Der har elever 2 dage om ugen. Tre. Derfor behøver du ikke at besøge hende i landsbyen længere, fordi hun allerede er her. Ej, jeg tror ikke engang selv på det. Hun tager tattebaning meget seriøst. Hvorfor gjorde jeg også det? Hun troede sikkert, at jeg gjorde krig med hende. Det skærer i hjertet at se dig sådan her, og så på grund af en pige af alle ting. Jeg indkalder til hastedrengeaften lige nu, så vi kan muntre dig op. Desuden, så kan vi ikke have, at du ødelægger flere af mine 1000 år gamle lommetørklæder med monogram. Det er ægte silke, at du ved det. Så er timen i gang. Første lektie. Ingen kan knuse dit hjerte, hvis du kun elsker dig selv. Du må vise dem alle sammen, at du er for sej til at lade dig gå på af såkaldt kærlighed. Se her.
Det er sådan her, at alle seje fyre læner sig op af ting. Når man ser en fyr læne sig op af noget og se så sej ud, så tænker man, wow, den fyr har jo ikke en bekymring i Equestria. Ikke en fyr, der læner sig op af ting på så sej en måde. Jeg tror nu ikke, det hjælper at læne sig. Gør det rigtigt. Wow! Vi er ikke som dig, Splid. Vi kan ikke bare lade, som om vi ikke elsker. Det er umuligt. Anden lektie. Der er masser af ponyer på engen, ikke Big Mac. Jeg kender en tøs, der kan få dig til at glemme alt om Sugar Bell. Du sagde hendes navn. Du godeste. Okay, nu er vi færdige med at pynte laden til Big Mac, og det betyder, at vi kan bruge resten af dagen præcis som vi vil. Der er en hel by fuld af mulige beundrere, og kun tre af os. Men sammen skal vi nok komme til bunds i den her sag. Er I klar? Nu! Undskyld mig, Pipsqueak. Må jeg stille dig et par spørgsmål? Ja, er du på vej et sted hen? Er du Sweetebears hemmelige beundrer? Undskyld mig. Jeg laver en undersøgelse om at sende tærter anonymt med posten. Vil du sige, at du var for det eller imod det? Glædelig kæreste Krikkedag. I skulle vel ikke have sendt nogle pakker til mig for nylig? Det er helt okay at sige nej. Jeg bliver ikke fornærmet. Sig nu nej, sig nu nej, sig nu nej. Ridder McBeggin mød Skelette. Hun er en niveau 18-benkriger i Blækmandens troldmandshære. Men kun fordi hun skal betale af på sit studielån. Lær hinanden bedre kende. Hej, hej. Wow, du gør virkelig noget for at mundre Big Mac op. Jeg er imponeret. Ja, fantastisk. Nok om det. Nu hvor vi er i nabolaget, skal vi så tage et slag troldmænd og fange huller, som jeg har haft lyst til at spille hele ugen. Glem, hvad jeg sagde. Jeg hjælper altså først og fremmest vores ven. Du kan jo selv se efter. Jeg tror, han viser hende et billede af sugarbad. Hvad? Åh, nu græder han. Nej. Nej, han gør ikke. Lad mig se. Fingrene væk. Det er mig, der kigger. Giv mig den. Hold op med det, Splid. Stop så. Hun har jo gjort sådan noget, hvor hun rykkede på næsen, og hun grinede lige der. I det hul, hvor din næse har siddet engang. Jeg fortalte hende aldrig, hvor højt jeg elsker hendes nuttede næserynker. Nu er det for sent. Okay, vi har vist nok af den afstoppede kaosets herre hjertesovslindring. Ved du, hvad jeg gør, når jeg har et problem, jeg ikke kan løse? Så gemmer jeg mig. Når hun ikke kan finde dig, går det op for hende, hvor meget hun savner dig. Og hvis hun ikke kan finde dig, kan hun heller ikke slå op med dig. Yep. Jeg forstår det ikke. Vi har spurgt alle hængste i Ponyville. Der må der være en eller anden, vi har glemt. En helt indlysende en. En, der står lige foran mulen af os. Nå, pyt. I det mindste ser laden flot ud til Big Mac State. Ærgerligt, at der ikke bliver nogen date. Sugar Bell er godt nok heldig, hun har en ikke-hemmelig beundrer som Big Mac. Det virker sandelig ikke, som om hun sætter pris på det. Når hun ser, hvor fin laden er, så tror jeg, hun vil sige, hvad har jeg dog gjort, siden jeg fortjener det? Ja, hvad har hun dog gjort, siden hun har fortjent det? Hun har knust mit hjerte. Altså, ikke endnu. Teknisk set. Faktisk, så kan hun ikke knuse dit hjerte, hvis du knuser hendes først. Jups! Tak for rundvisningen i Ponyville, fru Kæk. Åh, det var så lidt. Nu vil jeg fortælle Big Mac nyhederne. Forestil dig hans ansigtsudtryk, når jeg siger, vi må tale sammen. Åh, du godeste nej. Jeg har jo sagt, at du ikke skal sige det på den måde. Så tror han bare, du slår op med ham. Slår op med ham? Aldrig. Jeg kunne slet ikke forestille mig, hvordan jeg skulle blive lykkelig uden min yndlingsudbringningspony. Det ved han godt. Godt. Gem de store armbevægelser til bolledejen, det siger jeg altid. Han er så god til at lytte. Jeg lover dig. Ingen misforståelse. Big Mac. Sugar Bell, vi må tale sammen. Jeg ved godt, hvorfor du er her. Gør du? Men der er noget, jeg skal fortælle dig først. Må jeg ikke begynde? Jeg bliver stop! Skal vi ikke begge sige det på tre? En? Det er slut!
Hvad er slut? Dig og mig, det er slut. Hvad? Jeg slår op. Ja, forstår det ikke. Hvorfor slår du op med mig? Og hvorfor læner du dig på den måde? Jeg ved det ikke. Big Mac, jeg beder dig, tal nu med mig. Nej, du... det her er grunden til, at jeg ikke kan lide at tale. Ord kan såre. Ord såre. Farvel, sukkerbøl. Hvor længe har du ikke gemt dig? Jeg skulle sikkert have nævnt det. Vil I ikke godt gå? Er I? Big Mac, hvad sker der? Hvor er Sugarbill? Gå nu bare. Men vi har arbejdet så hårdt på det her diagram. Jeg tror, vi er tæt på at løse det. Men hvis du lige kunne... Ikke lige nu. Men jeg kan ikke holde ud af, at jeg har en hemmelig beundrer, der ikke tør fortælle mig, hvem han er. Måske bryder han sig ikke om at tale... Men det giver jo ingen mening. Måske plejer han at sige for meget, og det har kun skabt problemer for ham. Hvad hvis du har retsblid? Hvad hvis kærlighed slet ikke findes i virkeligheden? Undskyld, Sweetie Belle. Jeg er bare vred, og jeg lader det gå ud over dig. Det er okay. Det føles sikkert godt at komme ud med det. Ja, det gjorde det faktisk. Da jeg fortalte dig, hvordan jeg havde det. Jeg må afsted. Big Mac, hvor skal du hen? Jeg må tale med Sugarbell. Splid, du må bruge din magi her. Du har nok bedre ting at tage dig til. Big Mac får brug for et mirakel. Jeg er da også bare uheldig. Jeg nåede lige at fange dig. Vi ved begge to, at jeg ikke bryder mig om at sige så meget, men jeg siger det nu. Selvom det går ondt nu, så vil jeg ikke bytte den her følelse for noget som helst. For så vil jeg også miste alle de gode stunder, vi har haft. Jeg slog kun op med dig, fordi du ville slå op med mig. Jeg respekterer din beslutning, men du skal vide, at du har altid en plads i mit hjerte. Men jeg vil da ikke slå op med dig. Men du sagde, at jeg ikke behøvede at komme og besøge dig mere. Du sagde, at jeg skulle være alene. Men jeg hørte dig sige, at det er slut, da jeg gemte mig i busken. Det lyder værre, end det er. Big Mac. Det var min fætter, jeg talte om. Jeg har en småtosset fætter, der aldrig har været alene før, men han skal passe min butik i weekenderne. Og det er derfor, du ikke behøver at komme til min landsby længere. Fordi jeg er her i byen og bliver undervist af fru Cake, som har elever 2 dage om ugen. Tre. Vent til Spike hører det. Jeg vil da aldrig slå op med dig. Vi har vist lært noget om, hvor vigtig god kommunikation er. At man skal huske at tale sammen, og at man ikke skal udspionere hinanden. Er du ikke enig? Jeps. Næserynke nuttegris. Du må da være blevet frygtelig forvirret, da jeg slog op med dig, efter du fik min tærte. Hvilken tærte? Fik du ikke den tærte, jeg sendte? Mm-mm. Eller invitationen? Ah. Jamen i så fald. Tillad mig at eskortere dig til en kæreste krikkedags overraskelse. Vil du have selskab? Glædelig kæreste krikkedag, Sugarbell. Mød mig... Sugarbell! Er du ikke sød og siger, det er løgn, det der? Så det var bare en misforståelse? Hvor er det sjovt. Jeg har siddet her og haft så ondt af mig selv, fordi jeg ikke havde en særlig ponyven på kæreste krikkedag. Men
Når jeg tænker på, hvor sjovt vi har haft det, så vil jeg sige, at jeg har to særlige ponyvenner. Mine to bedste venner. Åh. Så slutter endnu en kærestekrikkedag. På trods af en ujævn start og midte og slutning, det hele har været lidt kaos, så var der kærlighed i luften. Det samme kan man sige om forvirring, og også en hel del antagelser. Men du må da indrømme, efter at have set alt det Big Mac gik igennem, at kærlighed helt sikkert findes. Helt ærligt. Splid, kom nu. Det var da utroligt. Hvem tror du ødelagde Sugar Bells vognhjul? Tada! Glædelig kærestekrikkedag! Din gamle romantiker. Jeg vidste, du havde et hjerte. Nu vi taler om mine fortræffeligheder. Skal du så noget resten af aftenen? Kallekos fantastiske usynlighedsregn generober jo ikke sig selv, at du ved det. Trolde og fangehuller. Jeg troede aldrig, du ville spørge. Jeg vil lige høre. Ikke for noget, men tror du, at skelettet er der? Spike, hun er ikke andet end en fantasipapfigur af et skelet. Ja, ingen er perfekt. Relax.